Hej, og velkommen til nu skal vi til vores ansigtsmaske A-show. Yes. Så nu hiver vi den i den. Hiver vi den. Hiver i den. Prøv at se, hvor sjovt det ser ud. Det ser ret ulækkert ud. Ej, jeg får den helt af ved at gøre sådan her. Men vi kan godt anbefale den her maske til alle jer, der kigger derude. Den er rigtig god, og den er især god uden julen, hvis man gerne vil lide en julemand. Eller til Halloween, hvis du gerne vil lide et monster. Ja, så den er god, og vi kan tydeligvis anbefale den til jer. Vi håber, at... Altså, jeg kan ikke anbefale den at spise den. Nej, ikke særlig godt. Men den er også sådan dejlig elastisk bagefter. Og det er rigtig god ting, hvis du har brug for noget pynt på juletræet for eksempel, eller se, på væggen. Du kan genbruge det. Altså, du kan også bruge det som en halskæde, hvis det skulle være. Altså, eller et armbånd. Hov, Det er jo lidt for tæt på. Du kan også bruge det som et armbånd, altså, hvis du skal til fest om aftenen. Ansigtsmaske dagen, fest om aftenen. Sådan. Det kan være, det vil lys. Det kan være. Nobody knows. Det kan være, at folk synes, at den er utrolig smuk. Altså, hvem synes ikke, det er smukt? Det er jo kunstværk uden lige. Jeg har faktisk lidt mere. Og hvis du har lidt ekstra på kinden, så er det dejligt. Sådan en håndcreme, du kan smøre det rundt på hænderne. Og... Altså, og det lander som en du kan også bruge det til at putte det på øjenbrynene, og så hive det af. Så det er ligesom, hvis du bruger det der, man tager det af med. Eller på benene, hvis du har mange hår på benene. Det kan bruges til lidt af hvert. Det er faktisk bedre end voks. Det er bedre end voks. Det kan bruges til lidt af hvert. Det er en klar anbefaling her fra Maria og Katrine. Og der var lige lidt ekstra der. Jeg har også lige. Du kan også rulle det af, så er du sådan nogle små bolde, hvis du leger med dukker. What? Altså, kan dukkerne sparke til dem. Se, og små fodbolde. Ja. Det ligner snotklatter, men det er det altså ikke. Altså, hvis du skal lave kunstig snot, kan du også bruge det her. Og nu bliver det væk. Den ligger herovre. Se, det var grønt. Det er blåt. Det er da i hvert fald grønt. Er den her blå eller grøn? Okay, den ser rigtig grøn ud. Glem det. Okay, er den her blå eller grøn? Nej, den er blå. Godt. Er det her grønt? Det er vist grønt. Er det her gennemsigtigt? Det er vist gennemsigtigt. Nej, det er snottet. Nej, det var dit. Man kan også, hvis du skal snyde, så sådan... Ej, det sidder stadig i mit øjenbryn. Så og nu Katrine i morgen, når jeg ikke har noget øjenbryn, så ved I hvorfor. Så ved I hvorfor. Og tak fordi I kiggede med. Det er vi rigtig glade for. Kan I have en rigtig god og fortsat god Bodil-aften. Bodil holder af os alle sammen. Det kan vi det er bare ikke alle, hun viser det for. Ha' en rigtig god dag. Vi ses. Aften Og nat. Hygge jer. Hej.